Mit navn er Frank Axelsen. Jeg skal i løbet af det næste et minuts tid forsøge at fortælle dem noget om en kortfilm, der hedder Arven. Det er en film, som jeg påstår at have lavet. Det er en film, som foregår helt og aldeles uden for tidens trends og tendenser og Lars von Triers dogmer. Det er dog ikke en film, der ligger langt fra virkeligheden. Den er en del af virkeligheden. Den er en del af den virkelighed, som foregår, når vi lukker øjnene. Prøv en gang at lukke deres øjne og se, hvordan deres stue ser ud. Det er svært at forestille sig helt præcist, hvordan den ser ud. Der er altid et eller andet galt et eller andet sted. Det kan være svært at få øje på, men kigger man godt efter, kan man godt se det. Sådan er det også med arven. Det er en del af det, vi ikke ser. Mit navn er ikke Lars von Trier, og jeg ønsker dem god fornøjelse.